Hej, mit navn er Preben Duski-Pjuski, og jeg har blevet sendt ud af station 2 på VIH for at opklare mysterierne om de forsvundne ting. Hvem den grimme dame var, og hvorfor har hun stang af farsbrød og hængebryster. Det finder vi ud af lige om lidt. Kom med. Jeg har nu gang i dit dumme farsbrød. Du er anholdt. Du har pligt til at udtale dig. Bliv liggende. Nå, det er dig, der går og stjæler her. Hvad i alverden skal du bruge alle de ting til? Jamen, jeg skal bruge det til farsbrød til aftensmad. Det skal du i hvert fald ikke. Du er anholdt. Au!